Jeg hedder Kimberly. Og jeg hedder Alexander. Og vi er ude på Moseløy. Det er et stort naturområde herude på Maja. Her i shelternes kan man sove, og der kan være rigtig mange, for vi har nemlig 5 shelters. Og man kan lave mad over bålet her. Hvad tror I, det her det er? Det er en musvæv. Kom, så skal vi vise jer de andre. Kan I så se, hvad det her det er? Det er jo en hare. Kom, Kimberly. Vi skal op på bakken. Se, her er ræven. Alle dyrene er skåret med en motorsav, og der er flere af dem. Vi skal passe på, at vi ikke falder ned på bakken. Kan I så gætte, hvad det her dyr det er? Er det en bjørn? Nej, det er selvfølgelig en grævling. Se, et uglehus. Det her er det sidste dyr, vi får at se her på turen. Det er et springende rådyr. Nu skal vi tilbage til vores bålplads. Men vi skal passe på køerne. De løber frit rundt. Nu har vi så været hele turen rundt. Det er en halv kilometer.